Hej Birgitte. Tak for forståelsen i forhold til, at jeg ikke deltog i prøven den dag, da jeg ligesom lå med mit hoved, og tak for forståelsen også for, at jeg kunne sende det senere og så videre. Nu får du det i hvert fald også lidt for mig. Vi havde ikke sådan rigtig inddelt tingene, men jeg tænker, at jeg bare går lidt igennem punkterne, og så må du jo vurdere, om du vil have mere fra mig, eller hvor vi lige er. Men vi havde jo lavet den her aktivitet, som vi kaldte for Bladet Stille Stemmer, og det er en æstetisk naturterapi-aktivitet for kvinder og børn på det her krisecenter. Og først og fremmest så kan man ligesom tale ind i, hvad naturen kan, og naturen den er jo med til at skabe ro og balance, og sætte måske også livet lidt i perspektiv. Det kan lige så vel som være fysisk som mentalt. Og hvis man lidt skal sende det i det her terapeutiske sammenhæng, så kan naturen fungere lidt som et spejl, altså som kan være med til at hjælpe mennesket med at bearbejde følelser og forskellige oplevelser, man kan have oplevet gennem sit liv. Naturen kan samtidig også være et frirum for mange, hvor man kan opleve at få fornyet sin energi og finde refleksioner og måske opnå en dybere også sådan connection med sig selv. Mennesker, som har været udsat for sådan vold med traumer, og ligesom har de her følger herefter, der kan naturen være en stor rolle og en stor hjælp og en støtte i sådan, sin egen, hvad kan man kalde det, sådan helingsproces. Sådan den rolige og ikke dømmende ramme, som naturen har. Altså, den skaber bare nogle gode muligheder for at bearbejde de svære følelser i eget tempo og ligesom være i et trygt rum. Den kan også virke beroligende, naturen, for sit nervesystem, fordi der ligesom er alle de her sanser, som man sådan kan tage ind, og så hjælper det også med at reducere angst og stress, som kan være en stor faktor for de her folk, kvinder og børn, som har været igennem et traume. Så kan man også snakke lidt ind i, at naturen, det kan faktisk også være et ret uoverskueligt rum, fordi at det ligesom er så stort og så bredt, og der ikke er sådan klare og tydelige rammer for, hvad skal der ske her, og hvad kan vi, og mange også sådan lidt, hvad kan vi med naturen, og vi kan jo utrolig mange ting, men nogle gange skal man lige tænke lidt mere over, hvad naturen kan. Fordi når vi er i naturen, så har vi sådan alle sanser er på spil, synes jeg i hvert fald. Og det kan være beroligende at være i naturen, men det kan samtidig også være udfordrende, måske for kvinder og børn, som har været udsat for traumer, fordi at den kan virke uoverskuelig, som sagt. Og det kan være en for stor arena til ligesom, hvad skal jeg her? Men i den her aktivitet, der har vi ligesom pædagogerne, som er os, vi har ligesom sat de her rammer for, hvad skal vi nu her med naturen, og vi har forventningsafstemt med, hvad vi kan forvente af dem, så de ikke sådan træder ud i naturen og tænker, hvad skal jeg nu? Så ligesom der, når de indsamler blade og blomster, så skaber det sådan den her succesoplevelse, samtidig også giver en følelse af mestring og sådan at være lidt i kontrol med, at jeg vælger det her blad, for det synes jeg, at der er noget smukt i. De her rammer, som naturen også kan, det kan jo som sagt også virke overvældende, og derfor så er det også vigtigt, at vi som pædagoger sætter de her tydelige rammer, og guidning er også ret vigtigt i aktiviteten. Og i vores aktivitet, der blev de her naturlige fænomener ligesom brugt på en overskuelig og rolig måde, og vi giver plads til, at de kan sanse og skabe og mærke og ligesom finde en indre balance. Og det teoretiske grundlag ligesom for vores aktivitet, det er, at den tager lidt afsæt i det her med naturdannelse for Hartmeier og Præstholm. Og her der er det specielt det kognitive og det følelsesmæssige element, som sådan understøttes gennem sanserne ved indsamling af de her naturfænomener i naturen. Og det kreative, det er der jo også.
så man er ligesom kreativ, og igen, der får du lidt lov til at sidde lidt med dig selv i dine egne tanker om, hvad skal det her blive til. Altså, der er sat en ramme for, at vi skal samle nogle blade, men du vælger egentlig selv, om dit blad skal sidde i højre side, eller om der skal stå en tekst her. Altså sådan, så der stadig er en frihed i aktiviteten, så den ikke bliver så... Altså, rammerne skal være tydelige, men der skal også være plads til, at de får lov til selv at have en medbestemmelse i aktiviteten. Derudover så har vi også Jan Tønnevangs begreber, mening, mestring og spejling og fællesskab med, som er et grundlag for ligesom at skabe det her trygge og udviklende forløb. Aktiviteten den er også lidt inspireret af det her Nevada-projekt, hvor der er fokus på det her naturfaglige dannelse, og som ligesom fremhæver naturens betydning for både individuel trivsel og et fællesskab. De her børn og kvinder på det her traumacenter, det er jo ligesom dem, der er deltagerne i aktiviteten, og de har været udsat for vold og traume gennem nære relationer, og de har alle forskellige baggrunde, men et fælles træk for dem, da de har været udsat for vold. Og der er en stor sandsynlighed for, at flere af kvinderne har udviklet symptomer på traume, stress, belastningsreaktioner og kæmper med følgerne af den her vold. Og det kan også ses i et belastet sådan, nervesystem. Og det er ligesom også sådan, når du kommer ud i naturen, alt er jo på spil i naturen, men fordi der er roligt tempo og alt sådan, så får man virkelig også lov til at mærke sig selv, når man er derude. Og del 1 i den her aktivitet, det er jo det her med, at vi skal ud i naturen, og man skal indsamle de her blade og blomster, og det styrker sansning, undring og kropslig interaktion med materialer. Og samtidig så kan der også deles lidt viden om planter og natur, og man kan være nysgerrig og have et engagement, altså sådan eget engagement. Og det er jo også lidt det, Hartmeier og Præstholm taler sådan ind i, at der kommer jo også måske nogle andre samtaler herude i naturen, og når de så går og indsamler de her blade, så kan man være sådan, ej, se her, det har jeg fundet, ej, det er godt nok et flot blad, du har fundet. Så det kan også skabe et fællesskab og et emne, man kan snakke om senere, som ligesom også kan give en tættere relation, og at de får et bedre fællesskab. Og så der del 2 med, at vi ligesom laver den her refleksion, og vi kommer ind, og vi sætter os, og man laver den her collage sammen. Stadig man er individuel, men vi er stadig sammen om at lave vores egen collage. Og her der skabes der jo rum sådan for eftertankning, og igen, nye samtaler kan også komme på banen. Og de her naturmaterialer, de bliver ligesom brugt til at skabe collagen, hvor der kan komme de her naturcitater ind, som har en symbolik eller en betydning for dem, eller et eller andet. Og der inviteres de her deltagere også til ligesom at reflektere over egen oplevelse under den her aktivitet. Ja. Og så de her materialer, som vi ligesom skal bruge til aktiviteten, der er jo en masse forskellige ting, og man kan jo blive ved med at finde ting, man kan putte i. Det er jo også en aktivitet, der kan udvikles meget, og man kan bruge den i forskellige sammenhænge, og man kan også tage den hen til noget andet, som måske slet ikke har med naturen at gøre, men måske genbrugsmaterialer eller skrald, og den kan tages ned på mange niveauer, så for eksempel nu er jeg i en børnehave, så jeg vil også godt kunne tage den ned og sige, nu skal vi lave det med skrald, og så finder man en masse skrald og snakker ind i det, og ligesom bruger den, altså fordi det der med, at det bliver visuelt for dem, det sætter nogle tanker i gang. Det kender jeg i hvert fald lidt til. Men ja, materialer, der skal vi bruge poser og sakse til ligesom at indsamle de her ting, vi skal bruge. Og så skal der være nogle naturcitater. Det er nogle, som pædagogerne kan finde på. Det er også nogle, man kan snakke lidt om i fællesskab. Det er jo nok lidt alt afhængig af, hvilken gruppe man har med at gøre. Fordi at det er måske svært for dem at sætte nogle ord på, så der kunne
kunne det være rart for dem, at der ligesom var fastlagt nogle naturcitater, som også var tydelige for dem, og så kunne man bruge dem, og man kunne genbruge dem, og det der med, at det ikke gør noget at bruge de samme. Så skal der være et forstørrelsesglas, og der skal være noget bomuldspap, og noget glimmerpapir, og rammer til det her færdige projekt, så de ligesom måske kan hænge det op, eller man kan kigge på det, eller ja, så det er visuelt flot, og man får lyst til at kigge på det. Lim, pensler, nogle tørrede planter, blade, blomster, urter, en voksdug, så man ikke ødelægger bordet, og ja, altså, det er kun fantasien, der sætter grænser her efter, hvilke materialer man kan bruge til den her aktivitet. Men jeg synes i hvert fald, det har været en spændende aktivitet, og ligesom at dykke ned i. Ja. Så det var det for mig, og jeg håber, at det var okay, og alt sådan noget. Ellers så må du vende tilbage, og så tænker jeg, at vi tager den derfra. Men god dag.